interessen for IT startede vel egentlig, da man var lille. Jeg fik en computer og begyndte at spille computer. Senere hen fandt jeg så ud, at man faktisk kunne arbejde med computer som levevej. Og så tænkte jeg, at det var lige det, jeg skulle. Så valgte jeg at tage en datateknisk uddannelse med speciale infrastruktur hvor man virkelig får lov til at komme dybt ned i tingene i, i teknikken. Jeg har læreplads hos et virksomhed, der hedder Perspektiva, der ligger i Holbæk. Du snakker med Tobias, man kan hjælpe dig. I Perspektiva øh, er vi med til at sørge for, at alle vores kunders daglige IT kører. Der var du. Det bedste ved fædet, det er, at man kan få lov til at være med til, til de lidt større projekter. Det med, at man kan være med fra starten og sige planlægningen. Og være med til at bygge eller levere et produkt for kunden og se at kunden blive glad for det. Det var ellers lidt. God dag. Som datatekniker elev får jeg blandt andet mulighed for at sidde med på projekter, når kunder skal have nyt netværk. Det indebærer alt fra at planlægge, hvad for noget udstyr skal de bruge, hvor meget skal de bruge, hvor skal tingene være henne, hvilken internethastighed skal de have. En anden type opgave, man også skal komme til at sidde med som datatekniker, det er blandt andet at sørge for, at folk har adgang til de filer, de skal adgang til, og så også sørge for, at dem, der ikke skal have adgang til filer, ikke får adgang til dem. to. Så en stor del af det, det er at faktisk at sidde og tegne så er topologien og hvordan tingene hænger sammen, så man en anden teknik har overtage tingene, eller man på et senere tidspunkt har fået dokumentationen i orden, så man kan gå tilbage og kigge på sine ting. Jeg tænker, at vi bruger IP-adresserne for 192 Nogle af de ting, man skal være god til som datatekniker, det er blandt andet, at man skal kunne sin engelsk. En anden ting, man også skal være, det er struktureret. Så skal vi have sat v op. Grunden til, at det er helt rigtigt for mig, det er, at jeg får lov til at sidde og arbejde med min interesse. Det er meget normalt for mig, at når jeg går hjem fra arbejde, så går jeg hjem på min computer og arbejder videre. Jeg elsker at sidde med computeren og sidde og lave og kigge i de her systemer og være med til at planlægge de her ting. På sigt så drømmer jeg om at kunne være med som, øh, som tekniker og sidde og være med til at planlægge netværk og større opgaver. Men samtidig kunne jeg også godt tænke mig at komme op og sidde i en form for mellemlederstilling, hvor man kan være med til at indgå et team og være med til at bestemme i et team og være med til at planlægge større ting.